Ho, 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 alle sammen, og glædelig 8. december! Yeah! Og jeg skal trykke på knap. Oj, det var ikke den rigtige knap til det. Det var heller ikke den rigtige knap. Og jeg fik taget et billede af julemanden sikkert. Lad os lige snuppe et billede af julemanden. Sådan der. Og apropos julebilleder. Det kan vi selvfølgelig snakke noget om. Nu skal vi lige... julebilleder, jeg hader julebilleder. Nu skal vi holde os til fokus dog. Vi skal ind og klare den 8. december. Og det skal nok blive spændende. Love 8. Instruktioner. Velkommen. I dag skal du tælle kager. Det er en kage. Denne tæller ikke med. Kagerne er gemt rundt omkring udenfor. Når du har talt dem alle, så klik på Nissefar og fortæl ham, hvor mange der er. Det er en kage. Denne tæller ikke med. Okay. Og det er de to flotte fyre der har bygget mad. Fjong fjong. Og der er Nissefar. Skal vi også tage et billede af ham? Lad os tage et billede. Sådan der. Og julebilleder. Det var altid så akavet, at man skulle ud og tage de der billeder, og så skulle man ud og sætte sig sådan et eller andet sted. Og min mor havde altid sådan en idé om, at det skulle være op i et træ eller sådan noget. Så skulle jeg kravle helt derop og have sådan en eller anden nissehue på og sidde og se. Så jeg siger mig glad ud og sådan nogle ting. Hader julebilleder. Det var altid, det var de dårligste tidspunkter, når de skulle tages på, altså. Det eneste gode ved dem var dog, at man ikke behøvede at være i bad, fordi man kan ikke lukke, hvordan man ser ud på et billede. Og når man lige så snart man tager nissehue på, så kan man ikke se, at man har fedtet hår. Rigtig god idé. Nå. vi skal have talt nogle kager, hedder det. Lad os prøve at se på ham. Okay, så der er mange... Jeg håbede lidt på, at der bare var tre muligheder, så man bare kunne gætte sig frem. Men vi må rent faktisk rundt og tælle. Så lad os prøve at have en regel, der hedder, at vi løber højere om. Og så vi venter lige med at løbe ind i huset. Så vi tæller bare her. 1. 2. 3. 4. Der er godt nok mange kaniner med meget lange ører. Der er 5. Okay, nu skal vi skal ikke blive distraheret her. Det er sikkert det, de prøver med de kaniner der. 6. 7. 7 kager indtil videre. 8. Okay, så 8 før vi går ind i huset. Der er sikkert også en oppe på taget og sådan nogle ting, der er gemt alle mulige steder. 9. Nej, vi skulle holde os til reglen, så vi løber højere op. Så ikke 9. 8. 9. 10. Kan der også være kagekisten? Det kan der ikke godt nok. 11. 11 kager. Hvor kommer kaninus? Skal ikke distrahere mig, kanin. Jeg er gerne med at tælle kager her, det er meget vigtigt. Okay, så skal vi også op på kur her, for at kunne gå op og tælle de sidste, eller hvad? Nej, det er bare ting, der foran huset. Okay, så 11 var ligesom, hvad vi ender på, ikke? Hvis der ikke er nogen gemt rundt omkring. Nu prøver vi lige, så vi kan komme derop. Jeg håbede på, at det ikke ville blive parkour i dag. Det er det nok heller ikke. Det er ikke meningen, at jeg skal komme op på huset. Men nu kender jeg bare freaking. Og han kunne godt finde på at gemme kager. Så jeg ville gætte forkert. Det ser ikke ud, som om der er nogen på huset. Jeg tror umiddelbart, at mit bud på 11 vil være ret godt. Hvis jeg bare går hen og så bare klikker 11. Skal vi prøve? Ja, vi lover lige den sidste runde, så vi ikke lige gætter forkert. Det bliver pinligt. Så kommer lige så far og bliver gal. Det kan vi ikke have. Der er heller ikke nogen deroppe. Okay, hvor vil jeg gemme en kage, hvis jeg skulle gemme en kage? Det ved jeg ikke. Jeg vil nok gemme nogen op på huset, fordi jeg vil være nar. Jeg har gemt nogen på slikstokkene. Så heller ikke sådan noget. Jeg tror alle sammen er hernede i øjenlevel niveau ting. Så jeg tror, vi har fundet dem alle sammen. Lad os prøve at se her. 11 kager. Kom med, Nissefar. Skal vi lige tage et billede med dig? Endnu et julebillede. Er du klar, Nissefar? Bang, julebillede altså. Skal vi også lige tage et billede af dit hus? Nej, hvor bliver det hyggeligt. Jeg har blevet sådan en julefotograf. Lad os også lige tage et billede af en af kaninuserne. Hvor er du, lille Ninus? Ninus, der. Bum. Han bliver noget af et julebillede der. Bum. Sådan der. Ren julefotograf. Så. Nå, nu må vi hen til Nissefar, og lige aflevere kagerne her. Eller sige, hvor mange der er. Så vi gætter på, at der er 11 kager. Jeg klarede den. Yes! Jeg kan tælle til 11. Ej, hvor er det godt, altså. Endnu flere points. Alle de små, lækre points der. Dejlig. Hvad siger du så, hvor vær sikker? Kan du også finde ud af at tælle kaniner? Man skal tænke alt være hurtig med at tælle dem, fordi ellers så bliver der bare flere. På magisk vis, som vi ikke ved, hvordan det fungerer.
snakke med jeres forældre om det, når I bliver ældre. Vær sikker. Vi har dog klaret den. Fantastisk. Vil du lave min outro, hver ting? Det vil jeg rigtig gerne, Sucky. Okay, så får du lov til at lave outroen, hver ting. Mange tak, Sucky. Okay, han plejer altid at komme med lange, mærkelige historier. Han plejer altid at komme med lange, mærkelige, episke historier. Okay, fint. Vi tager den bare selv. Men jeg tænker, det var mange tak, fordi du gad hjælpe mig med en outro, men det kommer ikke til at gå. Jeg laver den selv. Ellers tak. Tak fordi I sad så med. Og på den her 8. december, forhåbentlig fik I set det lille bogstav, som sneg sig ind, mens jeg var på billedjagt. Og jagt på telekaniner. Ja. Jeg er tilbage igen i morgen, den 9. december. Indtil da må I holde jer i rigtig godt julehumør. Og have det super hyggeligt. Og så ses vi. Farvel.